Hey guys, velkommen til endnu en single player video. I dag sidder vi simpelthen og spiller episode 2 herindfra, og min FM knap der. Så det er så kan jeg godt mærke, at det skal snart skiftes ud. Det, ja. Men jeg har spillet en lidt, ikke særlig meget, jeg kan tjekke med statistics, det kan jeg jo sådan, det vil jeg gøre hver, hver video. Jeg har været inde faktisk kun nu, udover sidst. Goddag, Sensa, goddag. Og jeg har spillet i ikke engang en time. Hvad laver du? Det er lige min hund. Sorry. Hvor jeg bliver der? Ja, du er sød. Men jeg har simpelthen forberedt noget, og ja, først og fremmest så skal vi have fået nogle køer hen, men det bliver vi nok først i næste episode. Som man kan se, så er de her sapling, som jeg gerne vil plante hurtigt. Det er simpelthen en spruce sapling, og jeg har simpelthen et spruce wood. Og det er fordi, jeg gik nordpå herovre. Og der var simpelthen en masse, der var køer, der var rigtig mange grise også, og der var, hvad var der mere? Der var spruce træer jo, så det var rigtig godt. Nu har jeg så en del stof her, og det skal jeg ikke bruge til noget lige nu, men jeg lader det her ligge, fordi jeg skal ned i min min, og jeg har simpelthen fundet noget rigtig godt, og ja, vi nærmer os meget stærkt, som I nok kan nå at se dernede, så er der noget skinnende blot. Øha, øha, hvad må det er? Jeg har selvfølgelig fundet et diamond, så det gjorde jeg faktisk her lige før, og det bliver det første diamond overhovedet, så det her, det bliver lige for, til noget thumbnail, hvis nu, at jeg skulle få det ind. Nej, det der skal jeg ikke lave, så jeg min lige helt rundt om her. Og så vil jeg simpelthen gemme en diamant, som så skal have min første diamant. Ja, det bliver det. Det er det, jeg gør. Jeg skal have et eller andet specielt. Så min første mange ting, jo. Og min første pickaxe også, den hakker jeg ned til 0 durability, og så er det godt til at gå. Men ja, jeg fandt nogle diamonds her, der er simpelthen 6 stykker, så vi kan faktisk godt få enchanted, men tænker jeg ikke, det vil jeg ikke gå så meget op i lige til at starte med her. Lad os lige, jeg ved, og bam. Okay, og så vil jeg lige gøre sådan her. Jeg ved godt, hvordan jeg gør på sær. Det er mit første diamond, okay, bang. Så gør vi sådan her, og så tager vi lige resten her. Så bare det, hvordan jeg samler det sidste op. Det må jo så bare være den sidste, fuck det. Eller hvad? Jeg ved det faktisk godt. Hvordan gør jeg så? Jeg ved det. Perfekt. I did it, this is my first diamond. Så det her er min første diamant. Og det er selvfølgelig meget fedt, jeg kan lige hurtigt gøre sådan hurtigt lige på her. Der var iron, det tager jeg gerne. Men som jeg kan huske så i sidste episode, så fandt jeg en lille cave, som jeg gerne lige ville exploite i den her video. Og som jeg sagde, så havde jeg skaffet fuld iron til den her video, og det havde jeg også skaffet nogle iron tools også. Så det var meget fint. Jeg tænker, jeg vil gemme den her diamond i en furnace, så jeg kommer til at tage den med eller sådan noget. Så det er meget fint, så nu har jeg 5 diamonds, og faktisk stadigvæk til en charnet table, men jeg tænker ikke lige det så meget lige nu. Jeg når nok at finde en. Men jeg har ikke nogen wood hernede, så det var ret dumt. Nå, så tager jeg det her i hvert fald. Jeg har en masse herinde lige nu. Men jeg går herover. Hvad laver du? Og så går jeg herover, og jeg går ind i den her cave. Jeg tager simpelthen alle års, fordi jeg lærte det ret meget sidst, at hvis jeg ikke tog det, så kom jeg til at skulle gøre det senere ind. Og hvorfor ikke bare gøre det med det samme, fordi sådan noget som, når jeg skal have beacons, sidst der havde jeg jo, jeg tror det var 4 beacons, og, eller 5 tror jeg faktisk det var, og det, der manglede iron, jeg skulle rykke rundt med iron hele tiden, og det var mega irriterende, så, okay, men den går simpelthen rundt over det hele lige nu, men yes, og jeg hører selvfølgelig musikken ligesom sidst, fordi jeg tænkte bare, hvorfor ikke, jeg kunne lige så godt. Der var i hvert fald lave det. Det gør jeg godt. Okay, jeg tænker, at jeg lige vil tage det her i hvert fald, og så kan jeg jo selvfølgelig snakke videre. Det er det selvfølgelig episode 2, og jeg sagde, at jeg ville nå til end inden episode 5. Og det skal jeg nok løbe op til, eller jeg vil i hvert fald forsøge. Jeg vil ikke gøre alt for meget off-cam, fordi det gjorde jeg sidst, og jeg eksploderede alt for meget off-cam. Så jeg vil gøre rigtig meget mere på cam her, og jeg tager lige der kulder, fordi det skal jeg bruge. Så vi gør rigtig meget her på cam, fordi jeg sådan ret meget har brug for det her, det var kul, tror jeg. Fordi jeg sådan ret meget
Det er for at fylde ud af videoen op, for den skyld. Ikke fordi jeg ikke har lyst til at optage, men bare lige sådan, så jeg har noget at fylde ud med. For sjov skyld. What? Eller ikke for sjov skyld, jeg mener. hvis nu jeg har for lidt tid, så har jeg lige de clips måske. Nu hopper min hund tilbage. Velkommen til. Velkommen til. men hernede, der fandt jeg også en anden cave. Vi tager den kun lidt senere hen. Men jeg fandt en anden cave herhenne, og jeg tænker, at den skal vi lige udforske. Jeg tager det der iron. Jeg ved, det er ret irriterende at se på, at jeg tager det iron, men hvorfor ikke? Og så fandt jeg simpelthen den her dejlige smukkert. Jeg havde lige været herhenne, og så jeg, hvis jeg mente, det var cave spiders warner. Der skal lige der lys med. Jeg så en cave spiders warner lige heroppe. Jeg spiller lige lys igen. Jeg tager lige og... Ja, der er en cave spiders warner derinde. Så det er sådan alt det, jeg nåede lige at explore. Og skikke lidt den anden vej, men det gør ikke så meget, jo. Der var ikke noget derhenne, så det ikke er noget iron. Så yes, jeg vil lige skaffe noget ud her. Og så skal jeg lige få crafting torches. Den over den, de har helst ikke smadret en reed. Det kan jeg jo godt bruge senere hen. Til noget som en... Ikke en XP grinder, og vi er faktisk heller ikke på det helt rigtige lag. Der er noget mere dernede, tror jeg. Jeg ved godt ikke direkte hen til den, men... jeg ved ikke om get poison eller hvad. Ja, det gør den. Det er så bare endnu værre. Slam. Jeg skal lige være helt sikker. Nej, jeg hader de her. De er så skide irriterende. Er der en baby? Nej, det var det ikke. Jeg må nok lige sætte over det hele her på. Nu har vi en masse string, så det var rigtig godt. Skal vi se. Der, sådan der. Så er den lyst op. Så er det herovre, så lad os lige gå derhen. Og der er noget iron der, så det er meget godt. Skal se, om jeg kan finde nogle af de der chests der. Så den har jeg været lige før i hvert fald, tror jeg. Jeg skal lige til det iron, fordi kommer jeg jo til at bruge det, så jeg skal lige bare have det hurtigst muligt. Og anvil, så det bliver en dyr sag. Det bliver en dyr sag. Jeg skal nok få arbejdet på noget iron farm. Men jeg vil ikke bruge det til sådan noget som ressourcer og sådan noget. Og der er skeleton. Men mest af alt sådan noget som... For eksempel til beacons kun, sådan kunne jeg gøre det, så jeg kunne få det for eksempel. Så sætte den i spawn chunks måske. Yes. Men jeg tænker, at jeg rusher lige igennem her, og lad os se, hvad jeg får ud af det. Indtil videre, så er jeg ikke så heldig med loot. Der er noget mere af den her. Jeg ved ikke, de der veils, den kan jeg jo godt bruge senere hen, så jeg tager dem bare gerne med. Fordi senere hen, jeg havde jo snakket om den der undergrundsbane, som jeg ville lave. Der kan jeg jo lige så godt lave sådan en masse... realistiske ting. Som at bygge tog eller sådan noget dernede under, og det ville være rigtig fedt. Det tror jeg godt, jeg kan. Det er ikke særlig svært. Okay, der er... Altså, det er ikke lige det heldigste valg, jeg er på. Jeg er på lag 24, okay. Så... Jeg skal huske at kunne finde tilbage, jo. Jamen, nu ved jeg, at det her det er vejen tilbage. Eller ikke helt vejen. Men det sådan går tættere på tilbage. Jeg tænker, jeg går bare tilbage nu, og så vil jeg lige gå ovenpå. Eller hvad? Der var gold der, så er det godt, at jeg ikke lige gjorde det. Fordi senere hen jo, så kan jeg selvfølgelig godt bruge det. Så det er meget godt. Okay. Jeg har lidt over en halv stack guld, tror jeg. Jeg er ikke sikker, men det tror jeg. Lad os gå den vej. Jeg gør lige bare sådan her, så det er sådan lidt lettere at komme igennem. Okay, der var ikke noget der, så det var ret uheldigt. Jeg vil lige løbe igennem her. Der kan jeg ikke finde ud af. Ja, det må jeg jo lige se. Der var en øjne der, som jeg lige nåede at se. Jeg skal nok få nok. Jeg tænker, omkring episode 10, der vil jeg lave sådan en special. Jeg finder ind omkring episode 5, tror jeg. Og så vil jeg omkring episode 10, der vil jeg nok lave en episode kun til boss fight, som... Ender Dragon og en Wither måske. Og så kan jeg eventuelt finde på noget... Nej, Guardian kan jeg jo ikke, fordi det er ikke en 8. Jeg kan huske sidste sæson af single player, der havde jeg let efter Guardian Temple rigtig meget. Jeg var bare rigtig uheldig med det, så det fandt jeg ikke. Der er en anden spawner, den tænker jeg, det smadrer bare. Det ved jeg, jeg er rigtig tæt på, fordi jeg så den der lige før os. Gratis XP, tak. Jeg skal lige have det selvfølgelig. Vil jeg sige det sådan der? Perfekt. Jeg har nemlig kun brug for en, og den her den er alt for langt væk til, at jeg kan bruge begge to.
Men yes, okay, lad os se. Åh, oh, en charter boot, den vil jeg faktisk gerne have. Der fik jeg ikke. Creeper. Creeper boy. Den endnu mere. Er der måske en spawner? Hvis der er det, så bliver jeg rigtig glad. Der var en kiste her, og fik faktisk lige nogle af de sigtiske gode her. Så det var rigtig godt. Rigtig godt. Jeg kan lige godt lige smadre den her. Jeg kan jo altid bruge dem, så jeg ikke bruge med 3, selvom jeg har så meget. Men who cares? Så skal vi se, der er noget mere lapis her. Det kan jeg jo bruge, hvis jeg nu skulle beslutte mig for at update til 1.8. Hvis jeg nu skulle komme til at join med 1.8 på et tidspunkt, så man nok ikke kommer til det forløb i hvert fald. Så må jeg så blive nødt til at sidde og spille 1.8. Eller må jeg tage nogle backups sidste her. Men jeg tænker, at der vil komme hver 5. episode, vil der komme et map download. Og og så, ja, det er fordi, nu ved jeg egentlig, hvordan man gør. Og det er ikke særlig svært alligevel. Men nu ved jeg det, og så jeg tænker mig at gøre det, når jeg ved det. Så jeg fik 33 minutter, det er rigtig dejligt. Jeg kan lige skal tage det her kul, fordi jeg kommer til at skulle bruge senere ind. Så det er rigtig godt. Yes. Jeg skal lige have noget kul her, det er dejligt. Jeg tager 8 stykker. Bare fordi jeg sådan helst vil have lige tal. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men det er bare nu, jeg helst vil have. Jeg hader at have ulige tal og blocks. For eksempel det der, det er irriterende. Jeg tager det der. Der var noget mere. Der så lige en kiste der. Der fik jeg lige noget cobweb i min face. Der var noget mere stof her. Kan jeg også lige tage med det her. Ikke noget andet. Yes, ellers her. Der er nu bare noget lava her, eller hvad? Eller er det noget? Hvem ved? Hvem ved, hvad der kan dukke op? Der er noget iron der, men det er ikke lige helt worth, tror jeg. Det tænker bare ikke godt sådan. Okay, så kan vi komme tilbage, og så kan jeg måske gå op og begynde lidt på huset, og så er vi ellers good to go. Jeg vil bare lige bygge fundamentet på huset, i hvert fald i denne episode, og så må vi finde ud af, hvad jeg gør i næste episode. Fundamentet, det er i hvert fald en start. Så jeg skal nok have en stone brick, fordi stone brick, det passer til stort set alt, synes jeg. Sådan der. Kan vi lave nogle pokeholes her? Lige være heldig måske med nogle diamonds. Nej, ikke der. Måske her. Men pickaxe skulle snart ud, så det er godt, at jeg skal lave en diamond. Så det er meget fint, så jeg behøver faktisk ikke engang Crystal Nylon lige nu. Men Crystal er bare en diamond så. Det er fint med mig. Og min første diamant, den er her, så den går jeg lige her med. Gør det sådan her, så jeg kommer til at gøre noget. Og så kan jeg lige tage det her med op. Har jeg noget over? Nej, har jeg ikke. Så lad os gå her op. Nu har jeg simpelthen en del stof her. Meget fint. Det er bare, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal komme til at kunne finde noget som spawners og sådan noget. Det er ret svært. Jeg har ikke fundet spawners i rigtig lang tid. Også på den faction job, jeg spiller på. Jeg har ikke fundet en spawner selv. Eller jeg har fundet en, men det var under en raid. Så det var sådan helt tilfældigt. Men jeg har ikke fundet spawner selv, for eksempel. Det er rigtig svært, synes jeg. Jeg kunne selvfølgelig have ændret nogle settings, hvor jeg gjorde det sådan, at... Hvad hedder det? Nu skal jeg se. At... Nu skal jeg løske, hvad det hedder. At der var størst chance for, at der var... Altså, at det blev created et specifikt sted. For eksempel, lad os sige... lige nu der er den 1 ud af 1000. Det ved jeg ikke, om den er. Men så ville den være 5 ud af 1000, så... I stedet for, hvis jeg nu fandt én spawner. Så, altså, der... Jeg håber, jeg forstår, hvad jeg mener, fordi jeg kan ikke helt forklare det. Jeg er rigtig dum til sådan noget der. Det er ikke lige mig. Nu har jeg en anvil. Jeg ved godt, hvad craft den, men nu har jeg den, og bang. Okay, lad os lige få lavet en diamond pickaxe. Og få lagt vores første diamant her. Og jeg laver lige en jeg har en specifik chest her i hvert fald. Det gør jeg nu. Specifik chest. Okay, og guld, det kan jeg jo sådan set godt med det her. Fordi det var mit første guld. Jeg tager bare ind i det der. Det var mit første sådan meldet guld. Så vidt jeg ved. Ja, det er den. Skal jeg lige det der for spillet senere hen måske? Hvad? Okay. Jeg tænker, vi skal have noget med spruce wood og sådan lidt. Først og fremmest skal vi selvfølgelig lige have crafted en diamond pickaxe. Whoopsie. Sådan. Dejligt. Kan jeg lige lægge det her, så jeg ikke risikerer med noget. Så vil jeg tage noget spruce wood her, og lave det om faktisk. Så vil jeg have det her som fundamentsting. Det er nemlig, hvad jeg sagde. Lad os have lidt lyst wood blandet ind her, fordi det synes jeg, det passer rigtig godt ind nogle gange.
Det tænker jeg nogle slaps og nogle stairs måske. Fordi det er jo det goodies. Så det vil jeg gøre. Og jeg vil lige starte med at bygge fundamentet. Jeg tænkte, at det skulle være op ad bjerget her, fordi jeg kan godt lide at bygge sådan nogle bygninger op ad et bjerg, for eksempel. Det tror jeg lige meget, så jeg vil prøve 1, 2, 3, 4. Ja, det er et fint sted der, lige her. 1, 2, 3, 4, 5. Så vil jeg bygge sådan der op. Så vil jeg nok bruge en slab her, og så vil jeg nok få den til at gå en ud, så skal jeg faktisk bruge den der, og der, og så gør jeg sådan her. Så jeg vil lige prøve at bygge et fundament her. 3. Okay, så er jeg 4 der, så det skal nok blive fedt. Det kunne jeg. Nå. så tænker jeg, at det går en ud her, så kunne jeg nok få en til herovre. Ja, det kunne jeg godt. 2, 3, 4. Perfekt, og så skal vi egentlig gøre sådan her. Kan vi lige fjerne det her igen? Det er bare lige sådan til starten her, med hvordan jeg gør det her. Bang, ned med dig. Jeg tænker ikke, at jeg vil gøre det hele vejen hen. Nu skal jeg se, hvordan jeg gjorde. Jeg gjorde det begge sider for den her. Bang. Sådan der. Det var ikke sådan, jeg gjorde. Jeg fjernede det senere hen, men så kan jeg lige gøre sådan her. Sådan begge sider af det. For at lave en lille cirkel rundt om, tror jeg. Jeg vil lige prøve at bygge den ene side her i hvert fald. Og så må jeg se. Så kan det her faktisk være indgangen. Det ville være fedt nok. Sådan den her slags indgang. Så må jeg lige finde ud af noget ved det her. Måske sådan her. Skal se, hvis jeg lige smadrer det der, bang bang. Det bliver nok lidt for meget wood lige nu, så skal jeg nok til at blande noget af det her ind. Jeg ved ikke, ja, noget mørk wood der, det ser lovende ud. Jeg skal have stone blade, det kan jeg godt mærke. Det bliver noget af det, der bytter ud. Men det bliver først senere ind, fordi jeg ikke har det endnu. Så vil det gøre sådan her for lige at gøre det. 1, 2, 3. Så skal det kun være her til. Og så vil jeg simpelthen bare lige finde ud af noget her. Måske ikke, ja, det kunne jeg godt. Bare lige her. Sådan her. Det skal ikke være det største, men jeg tænker også, det går ind i jorden lidt, når der jeg når der til gang. Okay, så skal vi se. Det her, det er simpelthen to fra den der. Så det skal være to fra en, to. Og så skal vi simpelthen have det her. Sådan. Bang, bang. Så har vi en masse af det sat op. Så kan vi jo godt, det ser fint nok ud, tror jeg. Jeg er ikke sikker, men det tror jeg. Og så kan jeg vel nok have sat noget stær på os. Tænker jeg lige her måske. Jeg kan godt lige blande nogle af de der farver der, det. Det ser lovende ud. Så det tænker jeg, det er brugbart, så jeg kan lige fjerne det der. Det er ikke meget, nej. Sådan der måske ikke. Nej, det bliver for meget. Skal jeg over. Bam. Og så får jeg lige crafting slaps her. 1, 2, 3. Og by the way, den mus, jeg bruger lige nu, er en Eraser Deathadder. Jeg har ikke lavet nogen makro til. Der er to makro, eller programmerbare makros på den her mus, men jeg har ikke programmeret nogen endnu. Jeg skal skaffe noget stone, så jeg skal lige smelte det der. Det kan jeg godt mærke, det irriterer mig, det der, jeg ikke har det. Er det færdigt? Nej, det er det ikke. Men kan jeg lige så godt. Så, slam. Og hvad skulle jeg så have? Jeg skulle jo have noget kobbel herind, selvfølgelig. Bang, sådan. Jeg ved ikke helt, hvordan det ser ud, men det skal nok blive fint. Og så måske sådan der. Okay. Nej, ikke for mig det der. Det kan jeg godt lukke. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Ja, jeg synes, de der to farver, de klinger rigtig godt sammen nogle gange. Ikke i alle builds, men i mange builds. Ikke sådan der. Så jeg ved ikke, hvor langt den video bliver, men det skal nok blive fint. Kan jeg lige gøre sådan her, bare lige for at få det til at blive lidt synkront. Der kommer ikke til at være noget specielt billede. Jeg mener, noget på den side her, jeg tror, jeg gør sådan der, er meget bedre. Fordi så kan jeg nemlig gøre sådan her, som jeg lige vil gøre. Det gør sådan, hvad man får ved på. Det skal jeg lige have lidt ned, fordi det er jo SMP der. Eller singleplayeret, så jeg kan godt bruge det, og det er masser af. Så kan jeg lave nogle fans, fordi jeg tænker, at det vil passe okay, men jeg er ikke helt sikker, men det tror jeg. Skal vi se, jeg har 8 stykker næsten, så kan jeg lige se, hvordan det
hvordan det kommer til at passe ind. Jeg kan lige det der. Sådan der, perfekt. Jeg har alt for mange blocks lige nu. Så kan jeg måske lige gøre sådan der, fordi det irriterer mig lidt sådan der. Sådan der. Så er det i hvert fald okay lige nu. Så kan jeg altid rive noget af det, der bliver noget. Ja, det skal nok blive noget. Nej, jeg er vant til det. Undskyld. Til jer, der ikke kan lide det. And everybody swore around me in high school, so okay. I started swearing. Why? Because wow, it's the cool thing to do. Yeah. Everybody swears. Okay. So jeg ved, altså det var ikke helt der, det skulle være et. Jo, det kan jeg også godt. Eller hvad skal jeg bare gøre nu? Kigger lige. Skal vi kigge på det? Det skal ikke være okay, det skal være godt. Ja, det tror jeg klinger. Det klinger. Så det gør jeg lige igen. Bang, bang. Og så tænker jeg, at jeg vil tage en top med det her på her. Top med det her. Det skal jeg lige have her. Det bygger jeg bare nu kopper her. 1, 2, 3. Og bang, bang. Perfekt. Perfekt. Det Nå, lad os lige se, om vi kan få sat noget det her ind. Noget stone brick. Det tænker jeg, det vil nok prøve også for at skifte noget det her ud med. Det ved jeg ikke, hvordan kommer det til at se ud. Lad os lige bruge F5. Ja, det kan være sådan der også sådan der måske. Jeg ved ikke helt. Jeg har en lille idé. Min F5-knap, den er helt. Eller også min I-knap, prøv at se. Nogle gange, jeg skriver hurtigt sådan, nogle gange, så gør sådan, hej med dig, nej. Men normalt, så gør den sådan, at den skriver det dobbelt nogle gange, og det er ret så irriterende. Yes, okay. Så vi gør det sådan her, og det skal nok blive meget fint. Så tænker jeg vindue her. Det ved jeg ikke helt, om I kan se for jer, men det kan jeg. Så jeg tænker, den her, er den god? Nej, den ikke. Der skal jeg nok bare have noget ekstra vindue der, det ved jeg ikke helt. Så skal jeg det sådan her. Det var så der, jeg skulle ligge om. Hvor er det dumt. Nå, men yes. Hvordan ser det ud? Nej, det der skulle jo være stone væk. 1, 2, 3. Den skal væk. Altså ikke helt, at jeg fjernede det her i midten her. Og så skulle det her være stone brick. Det var sådan, jeg mente. Skulle det her blive at kigge en gang? Jo da, det ser lovende ud. Nu skal vi... der skulle nok være en stone brick der i midten måske. Bang. Sådan der. Ja. Det tror jeg vil se godt ud. Og så kan jeg nok lige have noget mere, der får den til at gå opad her. 1, 2. Nu skal den være lige så højere. Gør sådan her. 1, 2, 3. Og 1, 2, 3, 4. Den vil jeg nok så bare have... Ja, den der smadrer der, som man kan se. Det kan man nok tage til mig senere hen, men... skal vi se. Det der... Jamen, Nej, bare nej. Det er ikke lige meget. Jeg kommer alligevel ikke til at kigge på denne side af, så det skal jeg ikke tænke så meget på. Det er mere sådan lige her ydersiden her, og så indersiden. Dekoration, det kommer jeg til senere hen. Yes, så kan jeg lige starte med at lige regulere det dernede. Og så lige... Bang, bang. Slam, bam. There we go. Men jeg tænker, jeg når ikke mere den her video. Jeg vil lige tage et billede her, som et thumbnail. Bam. Så jeg vil sige mange tak for gæsten med. Vi ses meget snart igen. Ej, jeg vil lige tage den her worst for. Nej. Det her, det er mit outro house. Jeg kommer til at bygge flere hus end der, by the way. Det skulle jeg nok have sagt om. Ja. Mange tak for gæsten med. Vi ses meget snart igen. Nu er min hund ikke til at sige farvel, men farvel. Husk at smide like og skriv lige, om det er okay, at jeg går rigtig meget off-cam her. Eller ikke rigtig meget. Bygger for eksempel det her hus færdigt. Det ved jeg helt, om I vil have, at jeg gør sådan en off-cam. Men så er der ikke så meget at sige, inden vi ses næste gang. Husk at smide like, subscribe og kommentere. Hej.